Kenneth og Hammer ikke kun ind imellem, ikke også rigtig Kenneth? Er han bøsse? Hvorfor er det ikke, Kenneth? Men inden år hotel til fem har helt om munden i kørsel frem, så skal jeg plages med de nye, jeg har fået lære. Så træls det er, når Kenneth spiller ham. Her gehør. Men I harmonikaspillere kan kraftedeme ikke høre noget som helst. Når Fjerkræ Wellsen står for tur, går I på mål, når det dur. Og når I hører, I var taube, ja, så er I bronze. Hvis I nu kun noget skal spille bare den E, I kunne, så var det overstået, og vi kunne se og snakke. Men I harmonikaspillere har ingen pli. I stopper først, når I skal ske, hvis det er sådan, det er, siger jeg farvel og tak. Men her den anden dag, der fik jeg sådan en god idé. Min mening, hun mener godt nok også lidt fræk. Har spurgt Ip, om han ville komme hen til os og sige spil. Vi har no rock, og vi så jam, hey, jeg vil væk. Yeah.